Nu skal vi se, hvordan man går fra at skrive dele af stilen til den helt store stil med alle tingene. I det her eksempel, der har den elev, der har lavet det, fået fat i de highlights og de punkter, som der var en del af det. Så der er noget om, hvordan Bønnelykke han oplever byen. Der er noget om også, hvordan verberne de bliver brugt. Der er noget om, hvordan fascinationen af byen er, opbygningen og sammensætningen. Og derudover sådan lige, hvad skal man kigge på næste gang. For at vi kan køre det her videre, sådan så at vi går ikke bare fra at have en del af en aflevering, men at vi simpelthen skal kunne få fat i, at der også skal være en indledning, og der også skal være en afslutning, og at man skal perspektivere, så er der altså lige nogle ekstra ting, vi skal have fat i. Og de ekstra ting, vi skal have fat i, det er simpelthen, at vi skal finde ud af, det her, det er simpelthen ikke nok, der står om hver af de her linjer. Det er en rigtig godt udgangspunkt, men der skal simpelthen fyldes nogle flere fagbegreber på. Så for hver af de her små emner, der er her, så skal vi udfolde det, sådan så der kommer til at stå et sted mellem 5 og 10 linjer til hver underrubrik. Hvordan kan man gøre det, uden at det gør sådan alt for meget ondt? Det kunne vi tage det her med brugen af verberne i digtet og tage det som udgangspunkt. Når vi ser på verberne, hvad de kan og hvad de gør, så bliver der skrevet, at der er rigtig mange verber, og at det ligesom det bliver filmatiseret, og der bliver brugt verber for noget han oplever og også han tænker. Hver af de her ting, det kan simpelthen uddybes ved, at man bruger en lille smule citat ind og lige fortæller, hvor står det henne i hvad for en strofe og i hvad for en verselinje. Fordi derved så er man tekstnær, og man får også brugt det. Derudover så var der i oplægget, og jeg skal lige finde oplægget. Som er blevet væk. Der stod også, at de her forskellige verber, de kunne have forskellige tider. Verberne har simpelthen også forskellige måder, man kan beskrive dem på, så det er igen det her med, at vi skal bruge de danskfaglige begreber. Vi skal sige, at det er tankeverber, det er oplevelsesverber, det er tilstandsverber, men så hver eneste gang, det er et jeg er, det er et handleverb, hver eneste gang skal man så komme med, hvorhenne står det, hvad bruger det, sådan så man igen siger, handleverberne de er her, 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 tankeverberne er her, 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 og tilstandsverberne er der, der, der. Altså kan man se, om der er aktivitet eller passivitet i det, der bliver beskrevet. Så på den her måde, så kan vi faktisk godt få de her 3 linjer til lige pludselig blive til 5 linjer. På samme måde skal man gennemgå alle de her ting, sådan så at man er sikker på, at man har beskrevet det hele nok, langt nok og tydeligt nok. Plus vise, at man er super klog, og man ved noget om det her. Nu har vi set alle de ting, der skal til for at gøre sådan midterdelen af tingene lidt større. Derudover så er der også skal vi huske, hvordan er det, man refererer hele tiden til det. Så der kunne jeg godt tænke mig, at I også brugte nogle af de her gode formuleringer til, hvordan man redegør. Altså først og fremmest skriver forfatteren det og det og det. Altså sådan, så vi får sådan nogle gode starter, for de her starter, de fylder et, og derudover så får de også gjort, at man ligesom kan se, hvad det er, det skal bruges til. Så hvis I gør brug af de her til redegørelse til, hvordan man begynder, hvordan man kan gøre midt i stykket, og hvordan man så også slutter. Dem kunne jeg godt tænke mig, at de kommer med. Derudover så skal vi også have det her med at lave de gode indledninger. Vi skal have lavet en indledning og en afslutning. For det første så vil afslutningen, den vil opsummere alt det, som I har skrevet om, så der må altså ikke komme noget nyt, men ligesom fortælle, hvad er I kommet frem til i løbet af det her, når vi perspektiverer, når man har selve den her opgave om Bønnelykke, hvad det er, der sker, når vi sætter Monte Carlo på og ser hans version af det. Og så skal vi trække det sammen og sige, alt i alt kan vi argumentere for, at der sker det og det. Konklusionen må derfor være, at der har været et livssyn på et tidspunkt, og det andet livssyn på et andet tidspunkt. Altså, hvor I sammenfatter alt det, I lige har brugt 2 sider på at skrive. Når vi skal starte med det, så skal I gøre brug af nogle af de her muligheder.
Hvordan kunne I selv have oplevet de her tekster? 1. Læse teksten, 2. Høre musikken. Hvordan kunne I opleve det i jeres dagligdag? Er der noget af det her, der er det allerbedste, som man kunne bruge som citat og sætte op i starten? Er der noget af enten Bønnelykkes tekst eller Monte Carlo, som er super skarpt og som bare siger det hele? Eller sætte 2 citater op over for hinanden og på den måde få dem til at spille op af hinanden? Har vi noget, vi kender? Nogle talemåder? Kan man være lidt eftertænksom og sådan lidt altoverskuende og lidt gudsagtig ved at kunne se og forstå det hele? Eller skal vi op og have noget, som faktisk også skal sætte eftertanke til hos den, der læser det? Fakta, det har vi ikke så meget om lige, når det handler om digtanalyse. Eller er der noget, man kan advare mod? Kan man få galopperende hjerteslag af at læse enten Bønnelykke eller Monte Carlo, eller hvad er det, vi skal til? Så det vil altså sige, nu skal I tage fat i det tekstoplæg, I allerede har. I skal udvide hver af de her punkter til at blive endnu større. Det vil sige, at I skal få jeres tekst til at vokse. Og når teksten vokser, så kommer det lige pludselig til at gå fra bare nogle enkelte sætninger, til at I får en hel tekst. Start med at lave afslutningen, og slut af med at lave indledningen. Det er lidt modsat, men det er det, der virker. Det er overbevisende. Jeg glæder mig til at se jeres nye mulige stile hurtigst muligt til aflevering her om ganske kort tid. God fornøjelse.